AG. Ja. Hun har det sidste ord. Og hun er også den, der går videre med, med ting, ikke? Ja. Men hun er, også, hun er bare god til lige at snige sig ind i ja, det. Ja, hun vil også gerne være den, så det skulle det færre ja, AG. Det er ikke dig, Mette. Nej. Det er det ikke. Det er heller ikke dig, du gør det meget hurtigt. Jeg gør det. Jeg er ninja. Burgård. Ej. Nej, men hun er sådan, du ved, når, men det kommer an på, om det er, vi snakker pressemøde, eller bare sådan, du ved. Generelt, fordi til pressemøde, så er det Burgård. Ja. Til hverdag. Den er svær, fordi man ligner bare tit. Lort. Ja. Og kampene, der gør man jo noget ud af sig selv, fordi der ved man, okay... Lotte bruger ret meget tid foran spejlet. Nu har jeg boet med hende mange gange. Ja, okay. Det gør hun ikke putter make-up på, men hun står tit foran spejlet. Men så kan vi godt se Lotte. Lotte. Larsen. Ja, hun er sådan lidt bundsk. Jamen, hun er Nordjylland. Ja. Hun er Nordjylland. Hun er nordjyde. Ja, og så sådan stadig lidt København, når hun sådan skal prøve at være sjov, ikke? Ja. Det går ikke. Larsen? Ja, Larsen. Den har vi diskuteret før. Og det er der mange, der har. Jeg har ikke nogen musiksag, så jeg er ude af kategori. Ja, men der er mange, der har sådan, du ved... Du har virkelig en dårlig musiksmag. Men den er ikke dårlig, med. Jeg har alt. Jeg kan både stille og techno. Altså, og så imellem. Alt imellem. Ja. Men Lotte, hun hører sådan noget dårligt rap. Det ja. Kan jeg ikke lide. Ej, det kan jeg ikke. Det er også Lotte, når man lige tænker over det. Ja. Claus Bruun. Ja, den er flot. Sådan er det jo. Ja. Hvor vi andre accepterer, at vi leaser noget andet. Ej, vores, de kan køre, og det er jo vigtigt. De spillerne, vi har ligesom sådan nogle, altså den eneste, der har bil selv, er det ikke Bur? Jo, det tænker jeg. Ja. Det ved man jo ikke helt nu. Men ellers er det jo sådan noget gennem klubber og... Claus Bruun har en stor fed bil. Ja, dejlig fjus. Dejlig stor fed bil.